dårligt for vores liv. Men Gud han kigger på os, kommer tilbage. Men alt det, hvor vi har lavet synd her på jorden, vi skal betale tilbage. Men Jesus han elsker os. Han tager vores tårer og løber han af til Golgata og sagde, det var ikke sådan, der har lavet fejl. Det var ikke sådan, der har lavet synd. Det er mig. Giv mig alle hans skyld. Kom han op på kors og betal for dig og mig til hinanden. Jeg har tænkt på, at dengang jeg var i ungdomsskole i Gode og og jeg tænkte på, hvis man laver synd i buddhisme, og hvis man laver synd, så skal man, hvis man er død, så skal man være i næste liv, så skal man være i dyr, eller i en brud, eller et eller andet, som man skal have. Man kan ikke blive død, man skal være altid, som er næste liv. Der er altid noget i det næste liv. Men jeg tænkte på, jeg kan ikke lade være at lave synd, hver hvor man vågner op, og tænker på noget andet, som er forkert. Fordi min hukommelse er jo automatisk synd. Så tænker jeg på, hvordan kan jeg fri fra det her liv? Det kan jeg ikke. Men efter, når jeg har fået Jesus og forstå godt om, hvad Jesus har betalt på for mig op på kors, hvor jeg skulle betale, hvor jeg skulle dø, hvor jeg skulle blive sparket og spyttet og sidde ned på sige, at jeg er dum og alle mulige ting, som jeg skal selv betale. Til Jesus har taget på op på kors og dør for mig. Det er forfærdeligt liv, forfærdeligt oplevelser, hvor Jesus har gjort op på kors på de ting der. Han stod der, et menneske, som er levende, og her på sin hånd er så. Tænk hvor varmt det er at betale for os med blod på sin krop. Og alle de ting, hvor jeg tænker på, og jeg vil virkelig gerne fortælle til mine venner, jeg vil virkelig gerne fortælle til de andre, hvad Jesus har gjort for os, op på os. Det er fantastisk ting, han har betalt for os, hvor vi ikke kan betale de ting der. Og derfor har jeg sagt halleluja mange gange hver gang jeg tænker på det. Wow, Jesus, tak fordi du har betalt for mig op på kors. Før var Jesus død op på kors. Alle mennesker hader. Næsten, jeg tror alle mennesker hader den kors der. Fordi den kors er jo ikke dejligt sofa at ligge på. Og så den kors er den værste sted, hvor man skal være død i. Tænk på det. Jeg tænker, wow. Men efter Jesus, han død på den kors. Efter Jesus, når han er værd på den kors der, i Golgata. Kors bliver smuk. Kors bliver flot. Kors bliver dejligt. Hvad er alle mennesker har lagt vores kors her på billederne, på ørerne og her i halsen. Kors blev virkelig, virkelig flot, når efter Jesus har været der på kors. Når efter Jesus har været i dit liv, bliver du flot. Oplever du og har du en dejlig liv sammen med Jesus, fordi Jesus har været hos dig. Det var kors før i Golgata bjerg der. Jeg tror ikke, jeg vil gå. Dengang jeg var børn, og jeg vil ikke gå igennem Kærkegaard, fordi der mange siger, at det er i Kærkegaard, der er spøgelser og sådan noget. Så tror jeg, fordi der er en død menneske og sådan noget, så er jeg bare, fordi jeg tror ikke gå rundt eller omvendt i Kærkegaard, fordi der er jo døde mennesker, der er også spøgelser, siger de,
så tror jeg slet ikke at gå rundt eller gå igennem kirkegården. Så tænker jeg på i Galaterbjerget der. Alle mennesker havde den bjerg. De vil ikke gå der. Fordi der er jo en menneske, som råber hele tiden. Giv mig vand. Helt forfærdeligt sted der. Der er ingen, vi kan gå der, tror jeg. Men når efter Jesus har været den bjerg der, alle vi kan gå og kigge på den bjerg. Jeg vil sætte op der og kigge på, hvor Jesus var død. Og den billigste sted for verden. Når Jesus har været inde i dit liv, bliver det jo dyreste verden, du lever i. Bliver det jo dyreste liv, du har ejet, når Jesus har betalt for dig. Jeg har nogle bibelvers heroppe. Men hvis vi vender i lys, ligesom han er i lys, har vi jo fællesskab med hinanden. Og Jesus, han så blod renses os for os synd. Jesus blod renses os i det for at få fællesskab sammen med ham. Alle de ting, hvor vi ikke kan mere. Alle de ting, hvor vi dummer sig. Alle de ting, hvor vi kan ikke kæmpe for liv, har Jesus betalt for os. Og giver os fællesskab sammen med ham. Næste vers er, han er sund for vores synd, og ikke blod for vores, men for hele verdens synd. For ikke kun bemidelse, som står foran jer. For ikke kun en dansker. For ikke kun, som er unge mand, og gamle mand, og ældre mand, eller hvad det er. Ikke for amerikaner, ikke kun for afrikaner. Det er for hele verden. Han har betalt for os. Derfor jeg er mest glad for, at jeg er forkyndt om Jesus til mennesker her. Fordi hvis Jesus kom kun for jøder, så skulle jeg jo ikke få lov til at fortælle om Jesus. Men Jesus han kommer også for mig, som kommer fra et lille bitte land, lidt bøber, og som er, jeg tænker på alt, hvordan kan Jesus huske mig? Fordi jeg er for lille, har jeg haft tænkt på. Altså, i danskerne er jo store og høje. Altså, Carsten er jo næsten 1,5 meter, næsten 2 meter høj. Altså. Så jeg forhold til mig og Carsten, forhold til mig og jeg vil ikke sige, hvad det er. Så ja, vi er jo så lækker til at ja, Sambu er jo en lille mand. Hvorfor og hvordan kan Jesus huske? Selvfølgelig kan det. Han kan huske mig, selvom uanset hvilken type jeg er, hvilken menneske jeg er, han kan huske mig, fordi han har vasket mig med sin blod. Og på kors, prøv at se her igen, jeg efter navn bliver næsten alt renset med blod. Og der findes en tilgivelsessted, uden at der uddybet blod. Før var Jesus stod op på kors, ved vi jo, at israelisterne skal, hver gang når de skal blive tilgivet, så skal de ofre nogle dyr. Så skal de slå ihjel en lam. Så skal de have blod for at blive rent for deres synd. Vi vil jo godt. Men hver år, de skal lave dem, og så skal de også have mange af dyrene. Og så alle de hver år, de skal lave det igen, og blive for at blive tilgivet. Og så skal de dræbe nogle dyrene, og hver år, for at blive rent fra deres synd. Men her kan vi sige, at Jesus, og før, fordi Moses har fået en lov, eller jo, reglerne også loven, for at blive tilgivet. Men i det, for Jesus har givet os, at han har brugt alle de der lov, for alt, hvor vi kan blive tilgivet, og på vores har gjort for os. Det er, hvor vi behøver ikke have dyrene blod for at blive rens. Hvis Jesus
velsigne os. Vi vil gennem det sammen med os, og vi vil gennem det indtil for alle. Det er op på kors med sin blod. Ja, næste. Den har besejret ved at lange blod og ved deres vidnesbyrd ord. Det er ikke liv for kært til at gå i døden. I dag, jeg tænker på, at hvorfor skal Jesus, er det kun, jeg har også nok tænkt på, er det kun, som Jesus har betalt for os, også op på kors med sit blod. Men blod betyder, at når jeg læser på skolen i Bibelen, når vi lærer om blod betyder, at hvor Jesus blod renser os, der står der også i Bibelen. Jesus blod renser os, Jesus blod renser alle vores sygdomme, alle de ting, hvor vi bærer råd med. Alle de ting, hvor vi har kæmpet med. Alle de ting, hvor vi blev nægtet. Alle de ting, hvor vi ikke er klar. Den Jesus blod renser det. Jesus har renset os. Vi er rent. Vi er rent med Helligånden. Når Helligånden ind i os, når Helligånden har givet os forstå, om Jesus har renset os. Når vi har forstået om det med Helligånden, så forstår vi det, at Jesus blod renser mig. Den, som jeg skal betale selv for alle de ting, som jeg har lavet for mit liv, har Jesus renset op på kors. Har Jesus betalt op på kors. Når vi har forstået det, så vi vil ikke lade være at bede til Jesus, og vi vil ikke lade være at fortælle de andre, om Jesus har renset os. Mange mennesker, eller vi som kristne, tænker på, at Jesus, måske han er i kirken. At vi kommer, jeg har mange mennesker, som er kristne, så de kommer til kirken og hvorfor skal vi til kirken? Fordi jeg skal møde med venner, og fordi jeg har fri fra fødselsdag, fordi der ikke findes fødselsdag i dag, fordi jeg har fri, og fordi jeg skal ikke arbejde, det er derfor, jeg skal til kirken. Mange mennesker tror på Jesus, fordi de er fri. Men så du tror på Jesus, fordi han er god for mig, altid og hver dag. Derfor jeg kan ikke lade være at prise ham. Jeg kan ikke lade være at sige noget om Jesus. Om Jesus er vigtigste for mig. Og stærkeste for mig. Og den nyheder for mig, der kan blive gammel om tænke på Jesus. Fordi jeg har lavet mærke til, at der findes rigtig mange guder i verden. Og der er buddhister og muslimer, der er dyreguder og musguder og slangeguder. Der findes rigtig mange guder. Men alle mennesker, dem som vi gennem tilbyde deres gud, de skal findes deres gud. Hvis for eksempel, hvis det skal en mus til at være gud for dem, så skal de finde mus. Og hvor er mus? Så skal de finde mus og tilbyde dem. Og for at tilbyde en gud for dem, skal de finde. Men hvem er for mig? Jeg vil ikke finde min Gud. Min Gud, der finder mig. Halleluja! Halleluja! Ja, min Gud, der finder mig. Det er Jesus, der finder mig. Hvor er så nu? Hvor er så nu? Kom tilbage til mig her. Gud finder os færdig. Det er os, der skal finde ham. Forstå hans kærlighed for os. Prøv at se her i næste bibelvers. Ja, i dag vil jeg virkelig have tænkt på, at min store hovedting at Jesus er